Afstemning af Debes samlekonto er en rapport, der kan bruges til at afstemme de posteringer, der er inde på sin Debes saldoliste, op imod det, der muligvis er bogført som finansposting på sin Debes samlekonto, og hvis der tidligere er blevet brugt en anden konto som Debes samlekonto. Du kan finde rapporten ved at klikke på Rapporter, Kunder og så Afstemning af Debes samlekonto. Så skal du gå ind og taste en pærdato, som du vil have, at den trækker dataen med til. Jeg går ind og taster dags dato, 1. april 2014, og okay. Det første tal, den viser mig, det er saldo jævnfør debets- og saldoliste. Der kan vi se, at vi har et tal her. Oversat betyder det, at det er alle de beløb samlet set, der er blevet bogført inde på vores kunder. Og det er kunder, der er oprettet ind under salg. Det næste, den så viser, det er saldo på samlekonti. Og der kan I se, at der er tastet en konto her, 5600 debitor. Hvis man bruger en standardopsætning i Economics, så vil det være den her konto, der bliver brugt som samlekonto. Men det er altså den finanskonto, som kunderne bliver samlet på. Og der kan I se, den er lidt højere, så der er en difference, som den så viser os nede i bunden her. Hvis vi lige ruller ned, så går den ind og specificerer, hvorfor det er, at der er opstået sådan en difference. Det første tal, den går ind og kigger på, det er, om der er nogle debitor eller kundeposteringer på andre konti. Og der kan vi se, at der er et beløb her. Og det betyder, at på et eller andet tidspunkt har jeg været inde og opret en anden kunde- eller debitorgruppe, som peger på en anden finanskonti, end den på nuværende tidspunkt bliver brugt som debitor samlekonto. Det næste tal, den går ind og kigger på, det er, om der er blevet posteret direkte på samlekontoen. Med det betyder, at man har været inde i regnskab og oprettet en postering, og det kan være en finansposting, og så bare lige buffer det beløb ind. Og det er så det, den viser her. Det her det er et samlet beløb, så man kan gå ind og få sin postering vist. Nu er det kun én, men havde der været flere, vil de blive listet her. Og så kan man gå ind og se, hvad er det for nogle beløb, der gør, at der er sådan en difference. Men den her rapport kan bruges til en kontrol, så man kan tjekke, at det, der er bogført på kontoen, også er det, der er inde på ens kunder.